Let me show you Pænt goddag. Velkommen til Køkken Fandango. Vi er kommet ud i kulden i dag, fordi at vi har fået lov at arbejde lidt sammen med Weber. De har lavet en ny grill, de kalder Traveler, som de siger er den nemmeste i hele verden. Og det vil sige, at den skal stå sin prøve nu, fordi jeg er jo ikke sådan særlig fingernem. Nu prøver vi lige at se, om vi kan få lavet. Jeg tænker, når vi får gang i den, skal vi nok få lavet noget dejligt mad. Men jeg kan ikke se, at der er gang i den. Vi prøver, men den ligger herinde. Kigger fingrene glemt. Ups. Bum. Han ser meget sej ud. Jeg er vild med sådan noget taskeværk. Ja, der er der hjul på alt muligt. Jeg kan jo godt lide ting med hjul. Jeg kører lidt vildt, så den er lige blevet skrammet lidt rundt her. Så skal den have noget gas, den her brøndert. De sidder, de har sendt gas med. Sjovt. Jeg simpelthen bare skruer den her på. Bang. Ja, ja. Nu er der ild i drønneren. Der er tag over hovedet. Ja, det er november, og jeg har fået for lidt tøj på. Det er bare mig, der ikke har tag over hovedet. Du kan heller ikke stå herinde, du er alt for høj. Nå, ja, det er rigtigt. Så nu tænker jeg bare, nu tror jeg bare, at jeg lader den køre for fuld kakao. Skal vi lave lidt forskellige ting? Nu skal I høre. Det vi skal lave, det er, at vi skal lave en sådan helt simpel ret med torsk. Og det er jo tit sådan, når man griller, og man er ude i naturen og ting, så skal man måske nogle gange lade være med at gøre det alt for svært for sig selv. Så det er det, vi gør i dag. Det, vi skal bruge, et stykke torsk. Jeg har bare filmet det. Det er mest, fordi så er det lidt nemmere for mig at have med. Vi skal bruge en bagetoffel. Vi skal bruge lidt god olivenolie. Fiskefløde. Muslingefong. Jeg kommer ikke til at koge muslingefong herude. Det her, det kunne være hønsefong. Det kunne være en bouillonterning, hvis du er mere, hvis det er det, du har. Og vil man koge sin egen muslingefong, så tager det 10 minutter. Det kræver selvfølgelig, at man har nogle muslinger. Det er relativt simpelt. Kog muslinger op med løg, gulerod, alle de urter, du har lyst til. Låg på, damp bag 10 minutter, sæk muslingerne fra, reducer, smag til selv med salt og peber. Det er det. Vi har tidligere lavet både fermenteret stikkelsbær på Fandango, og vi har også lavet sådan noget sylt tomat. Så det kan man bare kigge, hvis man har mod på den slags. Ellers kan man købe et glas soltørrede tomater og bruge en asje, hvis man hellere vil det. Det her, det er kapers. Da-da-da-da-da-da. Det vi starter med, det er, at vi tager en bagkartoffel. Den deler vi bare lige i halve, kan man sige. På med den. Åh, den er god varm allerede, kan jeg mærke. Det er faktisk dejligt at få den alderen hernede. Det kan godt ske, det ser ud som om vi hygger os, men der er altså 5 grader, og det blæser. Så vi hygger os lidt alligevel. Ja, vi hygger os altid, ikke? Ja, vi hygger os altid, men man kan godt hygge sig samtidig, når man fryser. Det kan man godt. Cool. Den her, den tager vi bare lige ud. Jamen, torsken, jeg tror faktisk lige med den her, man kan selvfølgelig bare, hvis man vil, kan man sagtens bare køre den her direkte på, altså olien den stivner helt, så koldt er det. Olivenolie. Man kan sagtens bare grille den direkte på resten. Så nu laver vi mere sådan en, så bruger vi grillen som sådan en lille bitte ovn, når man vil. Det kan man nemlig også. Olie på. Roll it up. Like this. Så sætter vi simpelthen bare den her ind. Tada! Så står det bare der og hygger sig. Jeg har altså sådan lidt noget tavligt kogegrej. Det er altså ikke ved vores skyld. Jeg tager en lille smule vores fong. Og det skal egentlig bare lige så stille. Det sætter jeg sgu også bare herind. Altså, det skal man ikke gøre, hvis man har en gryde med plastiklåg. Det skal jeg altså nok egentlig heller ikke gøre her. Altså ligesom det der plastikhåndtag, der er på gryden? Ligesom det, der plastik. Er det kan det, du siger? Kan du ikke se, at jeg har sat det ud over? Det kommer ikke til at smelte, det der. Det kan jeg se allerede nu. Det ved jeg, jeg har været spejler i 3 gange måske. Så var det for mig. En lille måned. Ja! Yeah! Jeg var med på én spejlejr. Og så kan jeg huske, at vi fik spaghetti bolognese sammen med kammerat Jonas. Og så kan jeg huske, at jeg tog én mundfuld af det. Og så siger det sådan, det står solen klart for mig, siger jeg sådan til ham. Jonas, det her er det værste, jeg nogensinde har smagt, siger jeg. Og det kender det pasta, det klister sådan fuldstændig sindssygt i din mund. Der ser Jonas bare iskoldt tilbage til mig.
skal bare være glad for. Jeg har altså en dyb tallerken. Så han er bare for dobbelt så meget. Så ringer vi til vores mor, så vil vi fandme hjem. Alright. Det her, det smelter lige så stille. Fangen her, det er altså fordi, den er iskold. Mens det gør det, så giver vi det bare lige en shit flø. Whoops. Så er vi faktisk der, hvor det egentlig bare sådan lidt af et waiting game. Altså kartoflerne. På med dem. Måske 20 minutter, før vi putter fisken på. Noget af den dur. De er ved at være gode møre faktisk allerede her. Stille og roligt. Men de skal have lidt længere tid, end fisken skal. Nu lukker vi lige og giver den det sidste. Den her, den er næsten færdig. Den skal bare lige smages til. Og det vi så ligesom gør, så laver vi sådan en sauce med godt med fyld i. Så der kommer lidt sødme fra tomaterne, sådan virkelig aromatisk. Der kommer salte kapers. Der kommer de her sådan lidt skøre, sure stikkelsbær. Og så kommer det bare sådan til at stikke lidt af i alle mulige retninger. Og så skærer vi kartoflen op, vender det i. Fisk, sjasker det hele over hinanden. Hvad skal du have mere? Eller? Jeg skal ikke have mere. Det næste det er nu er den her sovs, jeg har lige kogt lidt. Bare lige sådan den bliver kogt sådan godt sammen. Så tager vi vores stikkelsbær og vores tomater i med dem. Jeg siger ikke det er begyndt at regne. Men altså det drypper i hvert fald lige lidt. Vil du give mig ret i det? Ja, altså som ham der står uden for markisen, så ja. Kan jeg bare sige, bang. Ej, uden at spilde det også alt muligt. Altså så ser der herre hyggeligt ud, det her. Så får den bare lige lov at komme over på grillen her igen, uden at, igen med håndtaget ud over. Eller noget. Så er vi sindssygt ved at være klar. Nu snitter jeg lige kartoflen. Jeg tror jeg bare, jeg gør sådan her. Der er stadigvæk lidt bid i. Det er sådan lidt temperamentsspørgsmål. Man kan jo sagtens tage skrællen af, hvis man har lyst til det. Det har jeg ikke lyst til. Er der nogen grund til, som sådan, at altså, skrælle sine kartofler? Ja, det kommer lidt på, hvad det er for nogle kartofler, synes jeg. Altså med en bagkartofle, der kan jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan lige godt lide, at der er skræl på. Så drøner vi simpelthen bare kartoflen op i her. Røger vi det bare rundt. Så er det altid ved at være serveret. Jeg tror, jeg flækker det bare lige så stille her nede i den her. Swoops. Swoops. Okay, det ser også lækkert ud. Ja, ikke også? Det fejler ikke en skid, det her. Så hider man sgu da godt tage på camping. Ja, ikke? Jeg har jo altid været på, jeg var på camping hele mit liv, dengang jeg var dreng. Men så er det sådan set det. Dampet, stegt, et eller andet torsk på grill, om man vil. Med grillede kartofler. Og så sådan en sauce med en lille smule muslingebouillon og fløe. Og sure tomater og stikkelsbær og kapers. Og jeg tror ikke, det fejler noget. Kæft mand, nu er vi altså lige rykket ind i varmen. Fordi jeg får simpelthen service. Det er ikke sådan helt perfekt grillvær, men det er okay. Indtil videre Weber Traveler er rimelig imponerende, vil sige. Nu har jeg kun lige lavet en enkelt ting på dem, men bare sådan noget med, at man kan slå det op og ned. Det er ret fedt, uden at jeg har fået det ødelagt. Så nu skal jeg prøve at se, om det også smager godt. Altså, det er jo så lavet det der med, at man skal sige, at det, man har lavet, smager godt. Men altså, nu skal jeg være helt ærlig og sige, at det her, en af mine livretter. Min livret er måske torsk. Torsk og kapers, ikke? Det virker bare. Og søde tomater. Mm. Og så bare god smag, fordi der er grillede kartofler. Det smager så godt. Cool. Jamen, det var første ombæring af Køkken Fandango griller. Skal jeg sige. Køkken Fandango on the road. Køkken Fandango on the road. Det kommer vi til at lave en masse mere af. I dag er det Weber, der er med. Det er vi super glade for. Fedt, at det kunne lade sig gøre. Tak fordi I så med. Husk at klikke på den der like og subscribe button. Eller lad være. Brug din tid på at lave mad i stedet for. Det må du også gerne. Ha' det lige med. Hej.